Fuck, mand. Jeg er blevet træt. Ja. Ja, det er også. Det er formået en lang dag. Ja. Det har jeg det. Det var virkelig hyggeligt. Ja, det var det. Det kunne vi da godt gøre igen. Eller sådan noget lignende. Ja, det kunne vi da i hvert fald. Jeg har egentlig tænkt lidt over sådan... Jeg ved godt, du sagde, at det ikke skulle være planlagt, men også, vi skulle bare... Men sådan... Hvad er det her? Eller? Har vi travlt med at finde ud af det? Nå, nej. Det vil bare være sådan cool lige at vide, hvad... Ja, hvor jeg har dig, hvad vi er. Ja. Ja, jeg tror bare, det ved jeg ikke helt, om jeg sådan kan svare på endnu. Eller sådan, det er jo virkelig ikke, fordi at jeg ikke vil. Det vil jeg vildt godt. Jeg tror bare sådan, det er også nice, hvis det er lidt stille og roligt-agtigt. Lorte afslutning, det er slet ikke sådan, det skulle lyde. Jeg tror bare, jeg ikke lige ved sådan... Nej, ikke lige helt... Det er cool. Hvad det er endnu, tror jeg. Så godt. Ja, i lige måde. Godnat. Du må lige skrive, når du kommer hjem. Skal jeg nok. Fedt. Til rådighed. Så du må jo sige, hvis der er nogen, du har i tankerne, som synes, var mega fedt. Ja. Eller ja, hvis du har nogle kommentarer eller spørgsmål. Ja. Eller sådan noget, er det ikke også? Altså, det var vildt helt fedt. Klar. Ja. Der er jo rigtig mange andre, der også har de her aftenskolehold herude. Okay. Og de er i hvert fald sygt glade for lokalerne og synes, folk er rigtig søde. Ja. Og har rigtig gode oplevelser med det. Ja. Og det kan jo være alt sådan noget. Det kan jo både være altså, baning eller online markedsføring eller ja. Hvad der ellers kunne være, ikke? Ja, jeg synes, det er vildt fedt. Jeg tror bare lige, jeg skal lige finde ud af, om jeg overhovedet har fået det. Carla, det er en pissegod idé. Ja. Du skal ikke tvivle på, om du har fået det. Selvfølgelig skal du have et final ja og la la la, helt formelt. Ja. Men du må ikke tvivle på dig selv. Jeg tror, det lykkes. Okay. Fedt. Ja. Ja. Hvordan kom I på ideen med aftenhold og bæredygtighed og klima? Nå, det var egentlig faktisk bare mig og nogle venner, der havde en samtale om klimaet. Ja, så tænker jeg bare, at der må sikkert også være nogle andre unge, der havde lyst til at have de her samtaler og sådan noget. Og så tænker jeg, aftenskolehold, det ville være fucking nice. Og ligesom, ja, inspirere hinanden. Og ligesom, altså, jeg ved jo heller ikke alt om klimaet, og så var der nogle andre, der ligesom kunne lære mig noget, som jeg ikke vidste. Jamen, jeg synes, det er en vildt god idé, og det ved jeg, at de andre også fra EUF synes. Så du skal bare love mig at holde fast ja. Og få det i gang. Fordi jeg tror virkelig, det kunne være fedt, og jeg tror, der er rigtig mange derude, der netop sidder og kan inspirere hinanden og komme med gode idéer og sådan noget, ja, ikke? Så det vil jeg gøre. Og gør det. Ja. Perfekt. Fedt. Tak. Og du må endelig bare, altså skriv, ring, ja, hvis du har behov for at se nogen igen, eller ja, hvis du lige vil have nogle kommentarer eller spørgsmål til, hvad vi kan gøre ved dem, eller ja, noget, ikke? Så ringer du bare. Det vil jeg gøre. Carla, så tales vi ved. Det gør vi. Det er godt. Okay. Hej, hej. Hej.
forstyrre jer? Nej. Overhovedet ikke. Tag en stol. Hvad læser du? En eller anden bog. Jeg har lånt på biblioteket for virkelig lang tid siden. Og ikke lige fået taget mig sammen til at gå i gang endnu. Men det er meget fint. Vil du have noget saft? Ja. Du kan bare drikke mit glas. Pernille, jeg er virkelig, virkelig, virkelig ked af, hvis jeg har været en dårlig veninde. Det er virkelig, virkelig ikke min mening. Jeg vil virkelig gerne sige undskyld. Men er det jo ikke, det er jo ikke sådan. Det er bare... Jeg føler bare, at jeg er sådan... er uduelig til det hele, og jeg ved ikke, hvad jeg føler, og sådan, jeg kan ikke finde hoved og hale i noget, og... jeg tror bare, at jeg føler, at jeg er så forvirret, og sådan... det er bare virkelig, virkelig ked af, hvis det er gået over dig. Det har virkelig ikke været min mening. Nana, du er jo ikke udulig. Du er bare... såret og i gang med at hele. Og... det, du har oplevet, er jo ikke normalt. Det er mere unaturligt og forkert, at man skal miste sin far, når man er 18 år gammel. Det er der jo ikke nogen af os, der ved, hvad man skal gøre. Sorg kan man ikke håndtere forkert. Måden, du har gjort det på, er helt perfekt, hvis det bare er det, der føles rigtigt. Jeg føler bare ikke, at jeg kan noget. Nej. Jeg ved, at du kan være en sindssygt god veninde. Det, jeg mener, er bare, at... jeg tror, jeg har følt, at vores relation var meget ensidig. At det sådan... det har bare været lidt ensomt, at du ikke rigtig har spurgt ind til mig, og at du kun har synes, det har været nice, og at det er sjovt med de andre. Det er jeg virkelig, virkelig ked af, og det forstår jeg virkelig godt. Jeg tror bare, med de andre, der har det bare været nemmere at forsvinde. Men du kender mig jo så godt. Og du ved godt, at jeg elsker dig, og jeg vil jo vildt godt være sammen med dig. Og jeg har savnet at flække af grin med dig. Så jeg vil virkelig gerne blive bedre til at se dig. Tak. Og lytte til dig, og høre på dig, og spørge ind. I lige måde. Men det betyder altså ikke, at du skal stoppe med at fortælle mig, hvordan du har det. Nej. Det ved jeg, skat. Så skal du også fortælle mig, hvordan du har det. Det skal jeg nok. Fedt. Okay. Fællesindsats. Yes. Nu tager jeg noget mere af din saft, for den er fucking godt blandet. Tag for dig. Drik løs. Er det kæden? Ja, det er det. Det ved jeg ikke. Den er fucket helt op. Må jeg hjælpe? 100. Giv den gas. Jeg kan ej, ikke finde jeg det. Kender det godt. Jeg synes også, det er så fucking irriterende. Det skal jeg helt for. Så bare, jeg har stået 40 år og prøvet at finde til at virke, men det virker fucking ikke. Så virker den sgu. Ja, okay. Stærk klar. Ej, fint. Jeg kender det godt. Det er så irriterende. Ja. Det var sgu i orden. Det var så let. Ja, okay. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Carla. Carla? Det er flot navn. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Sally. Hej, Sally. Hej. Hvad skal du? Hvor du vej hen?
Jamen, altså jeg har lige været faktisk over på en skole for at se på et lokale. Jeg overvejer at starte et aftenskolehold om klima og alt muligt, så... Ja. Men altså, jeg ved ikke, om jeg har fået det helt endnu, så... Men, 100, bare tro på det. Ja, ja. Hvad med dig? Jeg har lige været på psyk. Ja. Okay. Hvad? På psyk? Ja, okay. Sådan psykiatrisk? Ja. Ja. Og hvad... Ja. Hvad laver man der, eller sådan... Hvad laver man der? Jeg tror, det er bare lige sådan for at få hjælp til nogle ting. Ja, der er lige lidt meget lige nu. Sådan diagnoser og sådan noget. Okay. Ja. Hvad er det for nogle diagnoser, hvis jeg må spørge? Ej. Jamen, selvfølgelig. Altså, der er lidt ADHD, så det er sådan, du ved, det ene øjeblik, der løber jeg rundt og alt muligt og mega meget energi, og så det andet øjeblik, der ligger jeg bare og sover og har ikke overskud til noget. Okay. Og så det andet, det er depression. Det er sådan, ja, bare nede hele tiden, sådan lidt følelsesvold. Sådan, ja. Så jeg tror bare, jeg har brug for hjælp til sådan, hvordan jeg lige får styr på det. Ja. Shit. Ja. Du er meget åben med det, eller hvis man kan sige det sådan. Jamen, altså, jeg tror bare, hvis der er så mange, der går og ligger sådan låg på det, og sådan ikke rigtig vil snakke om det. Ja. Men det synes jeg bare er forkert, når det er, at det er så sådan en normal ting. Altså, man burde bare snakke om det, og sådan... Det vil også gøre, at der er også andre, der tør åbne op og snakke om det, så det bliver meget mere sådan normaliseret. Helt klart. Ja. Du er virkelig, virkelig nice, eller sådan, du er virkelig sej. Tak. I lige måde. Altså, den der cykel, det var sgu rimelig stærk på. Hej. Hvis det er, så jeg kan hjælpe dig med det der aften... Aftenskole. Aftenskole, ja. 100. Altså, jeg er på. Fedt. Ja. Har du Insta? Det kan du tro, jeg har. Okay. Sally Beck, og så er der sådan en underskov. Ja. I midten. Så kunne man komme. Ja. Har du fået lidt videre? Ja. Du kan godt lide at stoppe mig lidt tidligere. Stop dig? Ja. Prøvede jeg ikke lidt for det? Sådan der, hvad? Jamen, du ved godt, at jeg ikke kan styre det, når jeg først begynder. Ja, det ved jeg godt. Det er bare, jeg tror bare, du begynder at drikke igen. Jeg ved det ikke. Men jeg kan godt prøve at stoppe dig lidt før næste gang, tænker jeg. Ja, det... Man har det også bare fucking dårligt sådan morgen efter. Men hvad var det med Karle? Ja, så jeg har sagt om Carla. Hvad har du sagt om Carla? Jamen, Carla, hun går lige mig, og jeg kan også godt lide Carla. Ej, så jeg... Ja, det var sådan cirka det, der kom fra dig. Ja, men Carla er en meget god ven. Og sådan. En meget god ven. Fucking god for vennegruppen, sådan her. Ja. Okay. Er du ikke enig, eller? Jo, men det lød bare lidt anderledes på dig. Der var lidt mere i det, tror jeg. Nej, okay. Hvad synes du om den her? Har du selv lavet den eller hvad? Er det ikke syg? Bare lige... Jo. Kan den så lave strøm og sådan noget? Ja, det er sådan, så kan den lave strøm til alle mulige ting. Sådan. Du kan faktisk lige hjælpe mig med at gøre det færdigt, hvis du vil. Ja. Nice. Så tag lige den her. Den er lige noget vagt, så. I don't remember much of yesterday. Cigarettes and wine have gone to waste. Virkelig til at se, hvad han har tænkt sig. Ja, jeg tænker det samme. Jeg håber virkelig, at vi får nogle dyner senere, ellers vi har røvet koldt. Jeg tror, vi skal se. Det ved jeg ikke. Jeg duftede popcorn tidligere. Ja, jeg kunne også godt høre, hvad det her. Og popcorn. Slik, glansæt, klik. Åh, glansæt, slik. Har du ikke taget ikke mere tørpønt det der? Nej. Jeg har ikke... Nej, det har jeg ikke. Jeg har ellers lidt kommer nemlig hen. Ja. Hvor var du henne i dag? Ej. Fuck. Fuck, det er virkelig kød. Det er fint. Okay, det sker. Gik det godt?
Ja, ja. Jeg fik lokalet. Seriøst? Mm. Fuck, hvor syg. Ja. Så nu er det på benene og... Altså, det begynder at ligne noget, men ja. Okay, syg. Men virkelig bare sige til, hvis der er noget, jeg skal hjælpe med. Ja. Få det op på benene og sådan noget. Hvis nu du hjælper med at undervise til aftenskoleholdet, så er det tilgivet. Det er jo. Det er jo 100. Okay. 100. Det var meget gange hjælp til mig. 100? Aftale. Fuck, hvor fedt. Men jeg skal faktisk lige spørge dig om noget. Ja. Sagde jeg egentlig noget upassende til dig på teltturen? Nej. Lidt mærkeligt måske. Nej, altså, vi snakkede næsten ikke sammen. Okay, cool. Ja, hvad? Nej, men det var, jeg fik det bare lidt dårligt. Så. Altså, jeg gik tidligt i seng, så okay. Jeg hørte ikke noget, nej. Nice. Nå, følg vel med setup. Ja. Det her tog faktisk sygt lang tid. De sagde, det kom ville tage en time, men det tog det 2,5-3 timer. Kun en time, det er også. Jeg tror faktisk, det tog længere. Hvor lang tid holdt det? 6 uger. Hende tog man i dit. Fred og Carl, ikke? Mm-hmm. Ved du egentlig, om de lavede det, da vi var på telttur? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Måske. Eller sådan, kyssede de bare, eller tror du, de lavede noget mere? Ja, det tror jeg. Altså, hvad tror du? At de kyssede, eller at de lavede mere? Det gør, at de bare kyssede. Måske. Eller, jeg ved det ikke. Hey, var det hyggeligt med Simon der den anden dag? Ja. Det var faktisk vildt hyggeligt. Blev han og sov, eller hvad? Nej, jeg var virkelig, virkelig træt. Okay. Ja, det gør jeg faktisk ikke lige. Så vi går til de andre. Det var godt hyggeligt. Ja. Det var virkelig hyggeligt, at det delte. Ja, det må sige. Skulle være hyggeligt. Ja. Det kan Carl. Ja, det kan Carl. Men er ret vist. Så godt, vi kan se noget. Ja, det tænker jeg. Hvor skal du sidde henne? Det ved jeg sgu ikke, Inge. Det finder jeg lige ud af, tror jeg. Jeg ved det ikke, Inge. Jeg vil ikke tro, at det er noget med hverken den snak eller teleturen at gøre, for det har de virkelig ikke. Jeg kan bare ikke lide os. Altså, det vi to har, det er
så fint og smukt, men jeg har bare virkelig brug for at være alene. Ja, altså, jeg får det virkelig dårligt at være i det. Jeg kan slet ikke. Du synes ikke, det er lidt fucked at sige det her? Hvor ligesom alle de andre er? Jeg har bare lige brug for at få det sagt. Og du tænkte ligesom ikke lige, hvordan jeg ville have det resten af aftenen, du tænkte. Så tænk bare lige på dig selv, eller hvad? Så kan jeg godt gå, hvis det er. Altså, det ændrer ikke på, at du ligegyldigt hvad kan sige alt til mig. Og jeg vil virkelig gerne lytte og være der. Solen går i brand, spreder jeg mit vingefang, men virkeligheden.